katte genkender altid ejerens stemme, men lærer aldrig at give en fuck for dem. Missy? Missy? Missy, kom så! Kom så! Little piece of shit! Oh my lord, the Christian! Mia, du skal til at stå op! Mia, din dogne bavian, kan du så vågne op? Hold kæft, hvor har jeg egentlig en gavefækket hånd? Sort kat! Shit! Og det er min stemme? Nej, hvor har jeg dog flotte fødder. Jeg tror, jeg vil ud på en løbetur. Ej, undskyld, min gode mand. Her skal jeg lige puste på såret. Hvad game? Ej, det er altså keder. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der går af mig. Jeg tror, jeg vil gå tilbage til mit tidligere job som journalist og interviewe min næste deltager. God aften, Gullok. Hvorfor du valgt at vise dit ansigt frem? Grunden til, at jeg vil være videoblogger. Vlogger. Følg nu med i team, alle jer, der laver videoer i vlogger. Hvis alle andre må, så vil jeg kraftedeme også. Du skal jo ligesom have et grundlag, søde skat. Hvad er dit budskab til Facebook? Hvad vil du frem med til menneskeheden? For jeg skal blive kendt. Watch out, kids! We got a badass over here! Sådan er det jo. Sådan er det jo. Ej, okay. Nu vil jeg holde fire aften og tage i teateret og se den dansende tepose. Ja, I hørte rigtigt. En dansende tepose. Gå til den, gå til den, gå til den. Det er lige før, jeg må være min pik ved te utro. Det er fandme ikke meget, der skal te for at få mig til at smelte. Hold kæft, hun går til den. Dann lad ich meinen Nachbarn ein. Det er fandme med det, der skal te. Jeg kan simpelthen ikke modstå te. Der er jeg, mig og vi to. For evigt og alt te.